goddag, og velkommen hjertelig meget til Sponge News. Ja, Sponge News. I dag der skal vi se på vejrudsigten. Vi skal gå ind og se på Kåre Karl, og ja, der er meget andre. Og blandt andet så er det kl. 12 midnat. Okay, så det første vi skal se på, det er Pernille, som er ude og efterforske en sag ved et mord. Kameraet gik desværre i stykker under turen. Kæmpe bombe i vejen. Kommunen skal fikse det. Og så blandt andet så har vi også Bernadette, som er som er ude at fiske med Pansy Karl Christensen. Og ja, vi ser med til hende her i morgen aften. Videre til kaktuserne i ørkenen. Der kommer en kæmpe krise om kaktuserne i ørkenen begynder at forsvinde, og vi har en lille bitte sag om hvem det er. Det lyder sådan her, at der er en underlig mand, som kalder sig selv Arnold Schwarzenegger, som lever ude i ørkenen. Tager alle de kaktus, han kan, og så sender vi de her flotte planter her. Og ham kan vi ikke få besøg af, for han er ude at fiske efter kaktusser, og ja. Så vi går videre til Karl i køkkenet. Slut her fra Sponge News. Goddag igen, vi er tilbage i køkkenet med køkken Karl. Karl, hvad skal vi lave i dag? Vi skal lave bøffer. Vi har en særlig gæst. Hvem er det? Det er en, der hedder Natpandaen, som skal komme ind og smage lidt af vores mad og bedømme det. Ja, det er fint, så skal du gå og hente ham? Ja. Kom ind med dig. Tak. Og så tror jeg bare, at jeg vil gå hen i baggrunden nu. Okay. Her har du den første smagsprøve. Den smagte meget godt. Meget velsmagende. Og her har vi stikkylling. Det er sgu stærkt. Det er sgu dejligt. Okay. Og det var... Ja. Og her har vi lidt vand. Skyld det ned med. Nam. Ja, det var så det, vi havde i dag fra køkkenet. Karl. Tak for dig, Karl. Og nu vil vi gå ind til vejret hos Jimmy. Tak, Niels. Som I kan se på kortet, er der en stor tyfon på vej, som I nok kan se der. Der er rimelig store chancer for regn her til morgen. Og senere hen på eftermiddagen, men ellers skulle det blive rigtig godt vejr. En 19 til 21 grader. Så er der kommet et jordskælv, som har lavet et stort hul midt i kortet, som I kan se der. Ja, det var det. Tak. Ja, og det var simpelthen alt for Sponge News fra i aften. Vi ses igen i morgen. Hej. Og goddags, vi er tilbage i Karl i køkkenet. Ja, Karl, hvordan er det at være her i Sponge News køkkenet? Ja, det er jo rigtig rart, fordi det er sådan ret kendt her, og så kan jeg komme og lave min dejlige italienske mad her. Ja, jeg kan ikke holde den mere. Jeg kan ikke holde den mere. Okay, klip! Gå væk. Ja. Vi er tilbage i Goddag, vi er tilbage i køkkenet i Sponge News. Ja, jeg har Karl her, og vi skal simpelthen lave noget mad. Karl, hvad er det for noget mad? Det er bøf med løg på. Okay. Ja, okay. Hvad er ingredienserne til bøf med løg? Ja, det er lidt hakkefars og... Kirklo! Kirklo, stop som en lille lort, Pavel! Ja, okay, vi tager den igen. Klip!
Ja, tak Karl. Og ja, nu skal vi videre til vejret hos Jimmy. Og nu skal I vide vejret. Det er regn. Lad os skynde os væk. Ses! Det er godt som vejrudsigten. Det er godt. Hey, Hey. Tak hos dig, Karl. Og videre til vejret hos Jimmy. tak, Jens. Tror jeg, det var. Fuck, jeg kan ikke huske det. Det er Niels. Niels. Okay. Ja, så prøver vi igen. Okay, vent lige. Tak hos dig, Karl. Og ja, nu går vi videre til vejret hos Jimmy. Ej, jeg skal lige have game mode 1, så jeg kan slå på kortene. Nej, det skal ikke